Okay. Jeg læste lige på t-shirten på bagsiden af en t-shirt, en eller anden stor mand, han havde på, og der stod Champions are made off-season. Off-season, det er lige præcis det, det er nu for os. Vi har 4 måneder, hvor der er sådan, vi ikke, hvor vi ikke har run-season, og så har vi ikke kørt løb, de fleste af os. Så det er her, vi skal have vores form op. Det jeg vil vise her, det er en øvelse. Det er Farmer Walk. Og jeg har taget de her stropper på, okklusionsstropper, som egentlig stopper lidt for tilførelsen af blod, men allervigtigst ikke for at sende tilbage. Og det skal hjælpe os med at bedre kunne have grebet i lang tid, altså den der pump, vi alle sammen kender, og blive bedre til at kunne klare det i længere tid og kunne have et bedre greb i det hele taget. Og det er meget simpelt, det er sådan set at tage et par håndvægte, så man kan gå med et stort. Og jeg må nok sige, at kan du gå mere end et par minutter, så har man fået lidt vægt på. Yeah.